میشینه و او مرا در کابین پیلوت بالا کرد. سترینگ های عادی نداشت، مثل جایستیک و همه جای توپ داشت. Søster fortæller historier om min far. و ما پرواز کردیم و اونا به ما گفتند این بسیار مهم است که هیچ کدام توپ را غلط نزنید. اگر یک توپ را غلط بزنید گرم میشه. و ما Meget det passer. خانه‌ها مثل خانه‌های Noget af det også er noget, hun digter op. Og hvor jeg er helt fuldstændig forgabt i de ting, hun fortæller. اونا با ما گفتند که تا ما هستم هیچ چیزی نمیشه. Altså, jeg kunne godt huske den der følelse af misundelse. Gammel. Asi. میگونیم دیر میشه. باز کلان میشه. بله. تو چطور هستی بچه؟ زندگی دستی بیدن چطور است؟ خوب است. با کاری زیاد پیسه نداره. اما خوب است. این $4,600 بگی. اینه ما جمع کرده بودم. دیگر باز روان میکنم. تشکر. Fedt hus. Dejligt. Det er jo faktisk en fed stor grund. Ja, det er kæmpe. Og hvad med det? Det hører jeg ikke med til. Jo. Ja. Der er sådan en tro på sådan en masse muligheder her. Nej, altså den mis, tror jeg, nej, jo, det er ikke godt, fordi hvis vi har min gato herovre, så bliver det slagsmål det her. Ja, det kan jeg godt se. Altså, Kalpen, der kan være, I siger i Danmark. de bare... Mis. Kom her, Kalpen. Den vil gerne flytte lidt, ikke også? Men skat, det er fedt, fordi alt det der står hen der, det er Hasselnødder. Hele vejen hen. Så det er Hasselnødder. Kom. Eller er det ikke? Det er der Hasselnødder, ikke? Jo, det er. Det er stået. Det er Hasselnødder. Er du enig? Ja. Jeg skal blive i tvivl om, det er det. Og det er ikke Hasselnødder. Det ligner bare... Ja. Der er 2 ting, som jeg glemmer aldrig om den her nat. بیا مادر جان ما باید پیش بریم چطوری که اینجا صبر Velkommen til dit hus, jeg bærer dig ikke ind over. Du vil hellere bære en kaktus ind end mig. Ja, det er det samme.